Hej. Hej. Jeg sidder bare lige og spiser et nærende morgenmåltid, så... Wow. Hej. Vi går i gang nu. Wow. Jeg er jo naturtalent. Jeg burde blive kunstner. Nutella-kunstner. Bonsoir. Jeg er den meget berømte kunstner Salvador Nutella. Det her det er den bedste idé, jeg nogensinde har fået. Men inden vi går i gang med at male et maleri med Nutella, så lad os lige finde ud af, hvordan maler man med Nutella. Test nummer 1. Pensel. For at få Nutellaen til at være lidt mere malingagtig, så har jeg lige smidt den i mikrobølgeovnen. Og nu er den altså helt varm og lækker. Den har sådan en meget fed konsistens. Man er nødt til at sådan arbejde lidt i lag her, fordi Nutellaen størkner ret hurtigt, og når den så er størknet, så kan man så male ovenpå igen. Test nummer 2. Spartel. Det her ser så smooth ud. Man kan smøre Nutellaen ud. Jeg har sådan en lille spærtel her, man kan lave måske lidt flere detaljer med. Det her ligner jo ikke noget, men måske skal man bruge spartlen til sådan at lave tekstur. Tester nummer 3. Vandfarve. Jeg fugter lige papiret lidt. Man får sådan nogle meget blide, fine, brune nuancer. Det her fungerer meget godt faktisk, så det er ikke alle detaljerne, man tegner med vandfarve, men det er sådan nogle nuancer, måske noget baggrund. Nu er jeg klar til at lave mit mesterværk med Nutella. Jeg tror, jeg skal bruge alle de forskellige rekvisitter. De kan noget forskelligt, de forskellige teknikker. Som du nok har læst af titlen af den her video, så har jeg tænkt mig at male Mona Lisa med Nutella. Jeg skal ikke bare lave sådan et hvad som helst lille bitte kunstværk eller andet. Det første jeg gør, det er lige at tegne en blyantskitse af Mona Lisa, før vi går i gang. Sådan der. We are ready. Jeg starter med at blande en lille lysbrun, sådan lidt vandfarve. Det er dumt at male for mørkt til at starte. Jeg starter lige med at male nogle flader her. Oh yeah. Mona Lisa er et meget brunt maleri, så på den måde giver det meget god mening at male med Nutella. Det som jeg lige startede med er at prøve at få lavet nogle af de sorte mørke felter til at starte med. Og nu skal vi prøve at have arbejdet lidt med baggrunden og detaljer. Det lugter ikke særlig godt. Man føler sig lidt som sådan en skulptør. Nutellaen ligger bare i så tykke lag her. Man skal prøve at få teksturen til også at være med til at fortælle billedet. Det er et meget klistret værk. Altså Mona Lisa-værket er jo meget bygget op af lys og skygge. Der er meget lys på hendes ansigt og hendes bryst og hendes hænder. Og så ligger hendes sådan draperet tøj, der ligger sådan lidt i skygger. Og baggrunden er også belyst på nogle skøre måder. Det er virkelig nu, vi skal lave kunst. Jeg burde faktisk have gjort det her, inden jeg startede. Jeg burde have givet hele værket sådan en grunder, hvor jeg lige havde lavet en lille smule Nutella-farve ud over det hele. Fordi der er jo ikke noget sted, der skal være helt hvidt. Så jeg burde lige have givet en lille grunder. Det har vi gjort nu. Jeg har fundet ud af, at man behøver faktisk ikke at putte Nutella ind i mikrobølgeovnen. Man kan bare blande lidt vand i, så bliver den også ligesom maling. Nogen ville spørge, kan du få for meget Nutella? Og svaret er nej, du kan ikke få for meget Nutella. Når man maler, så kan man sagtens male med forskellige sådan humør eller temperament i det samme billede. Mona Lisas tøj, det må godt være sådan lidt vildt. Det falder sådan lidt. Det bliver tegnet lidt rough, og når vi så skal tegne hendes ansigt, så skal vi måske tegne lige så stille og roligt nogle bløde penselstrøg. Det er vigtigt, når man maler, at man lige går lidt tilbage fra sit maleri, så man lige ser det fra et nyt perspektiv. Man er lige noget mørke herovre.
Det er som om hendes hoved er blevet en lille smule for småt. Det er nok det flotteste maleri, nogen nogensinde har lavet med Nutella. Mona Lisa, du er fantastisk. Du er en smuk kvinde med lidt en mandig krop, lavet af Nutella. En ægte kunstner taler til sin maleri. Mona, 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 hvornår kommer den dag, hvor jeg tør tage din hånd, og vi kan stikke af sammen. En ægte kunstner synger til sine malerier. Danse i Monas skin, lige så tæt kind mod kind. Det ved jeg ikke, om man kendte i renæssancen. Det var den! Den er færdig! Mine damer og herrer. Mit mesterværk. Mona Lisa i Nutella. Altså jeg vil sige, jeg synes faktisk det er blevet meget bedre, end jeg havde forventet. Det var også meget mere klistret end aflækre, end jeg lige havde regnet med. Hvis du også kunne tænke dig at prøve det her, så giv det et skud derhjemme. Du kan også bare bruge ketchup eller remoulade eller almindelig maling, det er lige meget. Og hvis du godt kan lide at tegne, så klik her på en af mine andre videoer. Jeg lærer dig at tegne, jeg laver dårlige jokes. Se en af dem. Vi ses næste søndag. Vi ses!